lille. På din buk. Jeg har set det der. Den har en god aroma, ikke? Det er simpelthen for mig. Hvad har vi gjort, for at vi skal have det så godt? Vi skal have det så godt. Alle de gaver, vi får. Nej. Her er gav. Men nu fandt jeg godt, at det her er god. Han er rigtig fedt. Nej, jeg filmer. Jeg kan godt filme. Øj, nu kommer den her. Har du oplæggeren ikke? Giv den til chefen. Giv den til pres. Er der nogen, der har noget mælk med til Nick? Ja, Jeg kan ikke tåle mælk. det lugter ligesom Old Spice. Er det en æg, deodorant? Det er stærkt. Han er mødig. Du skal ikke høre noget for, hvis du kommer til at tabe det. Må jeg drikke det ligesom tunvandet? Ja. Prøv. Ja, prøv lige at tage en tår af den. Det kunne være overskudsagtigt. Jeg tror, det er vand. Nej. Det er vand af te, ja. Vi har mange forskellige mærker. Du får aldrig luft af. Det lugter Esbjerg Havn. En varm sommerdag. Er det de tøj, som lugter, Nikolaj? De tøj. Den der. Det er det der. Jeg fik noget på hånden, det lugter. Okay. Jeg har også lidt, ikke værre end... Det er rigtigt. jeg har også lidt på hånden. Ej. Det dufter virkelig. Jeg kan ikke dufte noget. Det skal du være glad for. Jamen, jeg snottede næse, så det er skal du være dejligt. glad for. Prøv at gå lidt tættere på sig, så tror jeg godt, du kan dufte. Jeg har prøvet at stikke min næse dernede. Jeg lugter langt væk. Vi tager en hver, ikke? Har I set, hvordan det ser ud? En hver. Prøv at komme. Kom. Hvor er din gaffel, Nikolaj? Nej, det kan jeg simpelthen. Starter du? Ja. Nej, du Kom så, Gram. iskold, mand. Hvad fanden er det? Hvem starter? Jeg skal bare ned. Man skal ikke spise en hel gang. Jo, den hele Gør man det? Det hele. Nej, du tager ikke den lille. Det er jo Nemo, mand. Var det stor? Falde. Jeg skulle Falde. have taget den der lille. Der er nogen, der bare ikke kan få nok, hva'? Nikolaj, kom. Nick. Jeg Det er din tur, mand. Du skal prøve, Nick. Nej, det kan jeg. Okay, prøv. Han gør det. Mor og far, han brækker sig. Det er fuld med salt. Det er fuld med salt. Falde bare ind, så kan du altid tage det ud, jo. De har heller ikke renset fiske. Nej. Har vi en wonderbowl? Får du den lille fisk med? Nu har vi andre spist den. Kom nu. Kom nu. Nu har vi andre fandme spist det. Du står og fedter med det. Du skal jo bare lige prøve. Så du filmer. Hvis du ikke spiser, så du filmer. Han er den sejeste viking. Sådan er du. Ej, det er sejt, det der. Mega sejt. Har du Væk, spist den? væk. Kapis. Spiste du den, eller Der røg lidt ud også. Får han sit vikingemærke? Hvad med ham der? Han har spyttet den ud. Kan du ikke? Ja, det har han. Det har han. Det har han. Allerede. Ja, han gjorde så. Mega sejt. Nej. Ram, kom nu ned med den. Jeg så godt, den røg ned i græsset. Nick, du bliver jo nødt til at lige tage den. Hvem vil have resten af min? Ja, jeg har lige kastet op her. Jeg har lige rørt ved surstrømmen. Må jeg lige se, du tager en? Gram, Jeg har taget en. det duer ikke. Det fyldte du før. Puha. Den ligger her. Ved du, hvor min ligger? Den ligger her. Nu skal jeg se ansigtet. Må jeg spise det sidste? Ja, der er sindssygt, der er knald på.
Ja, kom lige med det, så kan du også få en. Hvad siger du til den, Myrup? Den er KIM godkendt. Du skal lige hjælpe med at aflede gramsæk for den her taske. Så ja, det skal du, fordi du ringer. Kan du ikke bare lige slække? Nej, det er slet ikke nok. Er du sindssyg, mand. Altså, når den kommer ind, Hey, der er en, der har kastet den her. Hvem er det? lidt af det. Jeg kan ikke. Hvordan?